Mm Hej -hmm. Du skal passe på med at tro for meget på dig selv øh, Jeg ved godt at hvis du er sådan en ung fyr Ligesom mig som gerne vil iværksætteri, Og gerne vil en masse ting i dit liv Og gerne vil have succes i dit liv Så hører du også mange steder fra At man skal tro på sig selv Jeg har selv sagt det rigtig mange gange i mine videoer Du skal tro på dig selv Du skal tro på dig selv Du skal tro på dig selv Og det skal man også Men det skal man alligevel ikke øh, Og det vil jeg gerne forklare Fordi jeg føler at der er nogen i hvert fald, som misforstår det her begreb med at tro på sig selv. Det at tro på dig selv, som jeg ser det, det betyder, at du tror på, at du kan lære alting. At du kan ændre dig til at være lige præcis den person, som du er nødt til at blive for at lykkes med et eller andet bestemt. Det betyder ikke, at du på nuværende tidspunkt bare kan gå ud og gøre lige hvad du sætter dig for. Du kan gå ud og gå i gang med det, og så kan du fejle, og så kan du lære, og så kan du blive bedre, og så kan du ændre dig, og så kan du blive til den person, som kan lykkes med de her ting. Og det er det, der menes med, at du skal tro på dig selv. Du skal ikke tro blindt på dine egne egenskaber, og tro på, at du bare kan gå ud og give en gas, og så får du succes med det, du laver, fordi du tror på dig selv. Så tro på, at du kan blive bedre. Så tro på, at du har evnen til at lære, at du har viljestyrken til, når det bliver hårdt, at sætte dig ned og læse op på tingene, og blive dygtigere til tingene, og gå igennem de hårde tider, og tage de hårde beslutninger, og alle de her ting. Det skal du tro på. Fordi det er rigtigt. Men jeg oplever bare mange, som har den der sådan... Når jeg skal bare tro på mig selv, så nu siger jeg bare til mig selv, at jeg er en stjerne iværksætter, og så går jeg bare ud og laver en forretning, og så får jeg mega succes med det, fordi jeg bare tror på mine egne egenskaber. Og altså, i virkeligheden så handler det meget mere om at være ydmyg, altså at være ydmyg overfor, Jamen jeg ved godt, at jeg slet ikke kan det her. Overhovedet. Jeg aner ingenting. Men jeg ved, og jeg tror på mig selv i den forstand, at jeg ved, at jeg vil sætte mig ned og lære det. At jeg kan sidde, jeg, kan have, jeg, har det, som, nu kan jeg ikke huske hans navn, en eller anden forsker, som blev interviewet på Impact Theory, kalder for bot power. Det var et pissegodt ord, bot power. Jeg har kraften til at kunne sætte mig i stolen og blive siddende, indtil jeg kan tingene. Det tror jeg på omkring mig selv. Men jeg har ingen, øh, hvad skal man sige, delusions omkring, at jeg bare kan gå ud og gøre de ting jeg gerne vil lige nu På nuværende tidspunkt Eller at jeg er sådan et eller supermenneske Som øh, kan gøre lige præcis hvad jeg vil Det tror jeg Jeg tror faktisk at der er mange ting Rigtig rigtig mange ting jeg ikke kan Og der er rigtig meget jeg ikke ved Og der er rigtig meget som jeg ikke er dygtig til Men jeg tror så meget På min egen egenskab til At kæmpe Og lære Og blive dygtigere Og tilegne mig egenskaber og tilpasse mig min situation, så jeg ved, at i sidste ende, der bliver jeg den person, som kan alle de her ting. Og så får jeg succes. Så tro på dig selv, men lad være med at tro på dig selv.